Adolfine Amalie Lauritsen. Ja, og du er født? Den 16. september 1908. Ja. Og du har lige haft 100 års fødselsdag. Ja, det har jeg haft, ja. Med fonden og klem. Ja, det kan vi da huske lidt om. Den 16. september 2008, ja. Og så står der, kære Adolfine Amalie Lauritsen, ja. På vegne af Frederikshavn Kommune ønskes du hjerteligt tillykke med 100-årsdagen. Jeg håber, du får en rigtig god dag. Med venlig hilsen, Erik Sørensen. Er det jo ikke sådan hver dag, at der bliver holdt 100 års fødselsdag? Og nu er vi jo blevet lagt sammen, vi er blevet til Frederikshavn Kommune, og mange ting tager de fra os. Men vores skagensorat, det kan de altså ikke tage fra os. Så jeg synes, at vi skal udbringe et rigtigt skagensorat for fødselaren. Er I med på det? Ja. Ja. Inden at længe leve, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Hurra! Herhjemme, der har jeg ro, derfra min verden går. Du danske sprog, du er velsignes du mit hjertes nord. Du danske friske strand, hvor oldtids kæmpe grave står mellem mellemgård og humlehave. Dig elsker jeg, Danmark, mit fædre. Og andet, det er, at du er jo født op i Gammelskagen. Nej, i Højen. Ja, det er rigtigt, det er Højen, ja. Det må du have med. Ja, det er Højen, du er født. Hvor er du født hen i Højen? Højensvej nummer 20. Højensvej 20? Ja, nu er der altså nummer på. Det var ret dengang, du. Nå. Der var ikke en gadenummer. Nå, var der ikke det? Nej. Nå. Ikke i 1908. Nej, det var der nok ikke. Hvad hedder det? Hvad lavede din far? Han kom til Højen som hotelkarl. Nå. På Jækels Hotel. Javel. Der kørte de med hestevogn, du. Nå. Og så blev han fisker. Det gjorde de dengang. Ja. Og så der fik han sådan en lille landbrug. Det var så lidt forskelligt, for der var jo ingen faste uddannelse dengang. Og det var der ikke. Var der skole op i Højen? Ja, men det der gik han ikke. Han kom på tværs, det der. Nå, han kom på tværs, det. Ja. Javel. Ja. Og så blev du så... Hvor mange søskende havde du? Jeg havde 8, og så var jeg den 9. Nå. Hvad var det, drengen? Hvor mange drenge var der? Der var nok 5 drenge, var der ikke det? Jo. Nå. Og fire piger. Det er godt, at I er med. Ja. Er du den yngste, eller hvor ligger du henne? Jeg er den sidste. Er du den sidste? Ja. Nå. Alle de andre, de er væk. De er væk. De er borte. Ja. Du er den, der holdt længst du. Ja, det må man sige. Ja. Ja. Hvor gik du i skole henne? I Højen. Nå. Hvor mange børn var I i skolen der? Ja, det kan jeg ikke huske. Vi var 2 klasser. Nå. Og den første gik vi i 4 år, og den anden i 3 år. Nå. Men det var den samme skole, altså. Nå. Det var bare den samme lærer. Ja, hvem var læreren? Jeg havde Torbjørnsen. Nå. Hvordan var han? Jeg ved ikke, hvor gammel han var. Nej, hvordan var han? Han var lidt dygtig. Nå. Lærte I noget? Det gjorde vi da nok, så var han blevet så klog. Nej, det er da rigtigt. Det er da rigtigt. Ja. Hvor mange år gik du så i skole? Jeg gik til de der, som vi skulle. Nå. 7 år. Javel. Og var det både piger og drenge? Ja, vi var sammen. Nå, javel så, ja. Ja, der var nogle. Hvor mange børn var der i skolen deroppe da? Ja, det kan jeg ikke huske. Nå. Hvor lå skolen henne? Den lå der på skolevej i Højen. Nå. Overfor købmandens, det gamle købmandens butik. Nå, nu er det ikke. Var det overfor købmand Rut? Nej, Carlsen her i den gang. Nå, købmand Carlsen, javel. Ja. Ja. Hvad laver I så, når I gik i skole? Hvad laver I så? Ja, vi lagede. Nå.
og livet løs. Ja, ved stranden eller? Nej, vi har en legeplads hos min onkel, mors bror. Ja, vel? Der var både vipper og gynger og alt muligt. Oh. Jeg havde sådan et stykke jord, som havde lavet legeplads til børnene. Det var en god tid, kan jeg tro. Ja. Og så hjalp vi jo siddet hjemme også. Ja, vel? Men der var jo ikke noget, der hed fjernsyn dengang. Hvad lavede I så om aftenen? Ja, far havde lavet kabaler. Nå. Hvis du ved, hvad det er. Ja, ja. Det gjorde jeg hver ens aften. Nå, gjorde han det? Ja. Men havde I lys deroppe, eller? Nej, vi fik ikke el. Vi fik ikke el. Hvornår fik I slet ikke el deroppe? Vi havde petroleumslampe. Nå, ja vel. Så hvornår? Der var en for meget lys, men nej. Vi kunne nok. Hvornår fik I strøm deroppe? Hvornår vi fik hvad for noget? Strøm. Hvornår fik I lys til højen? Ja, det er jeg jo klar over, men vi fik det ikke derhjemme i hvert fald. Nå. Hvad med gadelys? Gadelys? Ja, det var altså i 28, vi fik gadelys. Nå. Men der havde vi lidt lys. Jeg ved ikke, om vi fik det på en gang, det skal jeg sige. Det ved jeg ikke. Det kan du ikke huske. Nej. Nej. Men vi passede gadelysen derhjemme. Hvad? Det var lige uden for vores hus. Når I passede selv lyset? Ja, nå. Vi havde en nøgle. Nå. Og så skulle det tændes der, det er klokkeslæs. Ja. Og slukket sådan 11. Nå. Ja. Og det ordnede I selv? Og det var en far, og ja. Sådan når jeg skulle ud og ind i min plads, der boede jeg. Så skulle jeg slukke. Hvor havde du plads ind? Lige ved købmanden. Nå. Hey, Jens Bag Pedersen, der gør. Nå, som ung pige, eller? Ja, som ung pige. Nå, hvad laver I? Gjorde rent. Nå. Og bankede tæpper ud på altanen. Ja, vel så. Til det store guldmedalje. Dengang du var barn, var der også turister i højen? Ja, det var der da. Nå, var det? Det var den i dag format, som der er nu. Nej, men der var turister godt nok. Ja, jeg var barnepige på hotellet. Nå. For turisternes børn, når de skulle ud. Hvad fik I for det? Jeg kan ikke huske, at jeg fik det, men hvis jeg fik 10 kroner, så var det mange penge i hvert fald. Ja, det må jeg være. Jeg fik 40 kroner om måneden i min plads. Nå. Det var mange penge dengang. Ja. Hvad lavede dine andre søskende? Fisker. De var fisker. Nå, ja vel. Og din far, han lavede, hvad var han lavede? Ja, jeg havde lidt landbrug til sidst. Ja, hvad så ja. Hvor I havde køer og gris og... Ja. Vi havde en ko. Nå. Og sådan, så er jeg jo samtidig to, når der kom en kalv. Ja, hvad så ja. Hvad lavede din mor noget så bare, eller gik hun bare derhjemme? Ja, 9 børn, hvad mener du? Ja. Tror du, hun skulle have udarbejdet? Nej, det vidste man. Nej, nej, det er der ikke. Nej. Vi er en stue, vi lavede. Fine, var der noget med, at nogen oppe i højden flyttede ud af deres hus? De flyttede ud af huset og boede i deres vaskehus. Nå. Og lejede huset? Ja, så fik de 300-400 kroner. Nå. Men så blev du konfirmeret. Hvor blev du konfirmeret henne? I Skagens Kirke. Nå, hvem var præst? Pastor Bus. Nå, javel. Ja, ham kan du ikke huske. Nej, det kan jeg. Hvordan gik I til præst dengang? Ja, vi skulle til Skagen og gå til præst. Nå, hvordan kom I frem og tilbage? Cyklede I, eller? Cyklede, der var ikke noget, der cykler til os. Nå. Vi gik. Gik? Ja. Nå. Det gjorde vi. Ja, og der var jo ikke ret mange hus imellem Skagen og Højen. Nej, og så var der en hel masse græner. Ja. Når det var mørkt. Ja, og ved Søren Henriksens græner. Ja. Det kan du godt huske. Ja, det kan jeg godt huske. Og dem skulle vi forbi. Ja, det var nok ikke så godt varmt. Nej. Vi var hunderede. Nå. Men vi kom der forbi. Ja, men I var jo som regel altid i følge, var I ikke? Nej, vi gik der ikke i følge. Der var der så mange konfirmander fra højen, sådan på en gang. Nej. Der var så mange børn. Nej. Men så blev du konfirmeret. Ja. Og hvad så? Hvad kom du så til? Hvad kom så til, da jeg blev konfirmeret? Ja, jeg var jo nok hjemme et stykke tid. Nå. Jeg var ikke i hvert fald på nogle skoler eller nogle ting. Ikke spor. Nej. Ja, så kom jeg til København. Så der skulle vi alle sammen til København have plads. Ja. Hvorfor skulle I det? Ja, det var en skæg. Nå. Ellers så var vi en rigtig. Nå. Det var mode. Ja, det var mode. Det var ret udtryk. Hvor kom du hen til København?
på Gammel Kongevej. Nå, hvad var det for nogle mennesker, du kom til? Han var veterinærinspektør. Nå. Og det var mig i Velhaven. Det var en stor butik dengang. Ja. Hvornår var det, du kom derover? Det var i 27 eller 28. Nå. Ja, 27. Hvordan var det at komme til København? Og hvor gammel var du dengang? Du var jo... Du ja, jeg var jo 18. Hvad var jeg? 18 år. Ja. Hvordan var det at komme til København? Ja, det skulle jo være så stort og slået, men jeg fortrød det der bagefter. Nå. Jeg ville hellere være hjemme. Længtes du hjem? Nej, jeg var der et par år. Nå, var du det? Ja, det var jeg. Nå. Så var du rundt og se København? Ja, ja. Nå. Ja. Hvordan var det? Nå, det var mest min søster var der jo derovre. Nå. Og vi gik sammen sådan. Ja. Vi var sådan derude og se i København. Ja. Vi var måske nok i Tivoli, men det var kun en enkelt gang. Nå. Jeg ville hellere være hjemme, men jeg var der et par år. Nå, var du det? Ja, det var jeg. Nå. Så var du rundt og se i København? Ja, ja. Nå. Ja. Hvordan var det? Nå, det var mest min søster var der jo derovre. Nå. Og vi gik sammen sådan. Ja. Vi var sådan derude og se i København. Ja. Vi var måske nok i Tivoli, men det var kun en enkelt gang. Nå. Jeg kan huske, at jeg fik før ved København, men hvad jeg fik der i København, det kan jeg ikke huske. Der boede du jo også med dem så, ikke? Ja, det er, ja, i København. Ja. Ja, ja, det gjorde jeg da. Ja. Men så kom du hjem? Ja. Og hvad så? Ja, så var jeg jo så i sydlære sådan en vinter. Nå. Og så blev jeg gift. Ja vel så. Ja. Du fandt din mand, ja, eller var ham, der fandt dig? Vi gik i skole sammen. Nå, ja vel. Og hvad hed han? Han hed Ejner. Nå. Ja. Og også for gammel, også for øvrig? Ja, ja. Nå. Ja, når vi gik i skole sammen, så var ja, vi... Ja, så det er klart, ja. Så var vi fra Højen. Ja. Hvordan fandt I hinanden? Hvordan vi fandt hinanden? Ja. Ja, vi lagede sammen som børn. Nå. Jamen, det var jo, så var vi jo blevet noget ældre der. Ja, hvad vi lavede dengang. Ja. Ja, det var Gilles spørgsmål, hva'? Gik I til bal? Nej, ej, nej, kun dans. Du kunne ikke dans? Nå. Ej, kun dans. Nå, du kunne lære ham. Samtidig så gik vi i biografen. Nå. Men så passede vi vores arbejde. Ja. Per for sig. Men da du kom hjem fra København, hvor kom du så hen og arbejde? Ja. Nej, jeg kom i sydlære. Nå. Jamen. Og så var han så længe, så blev vi gift. Ja. Hvor kom du i sydlære hen? Det var egentlig Lille Marie. Nå, hvor var hun hen? Hun boede bag ved smeden. I Høvig? Ja. Nå. Hvad syger hun til folk, eller? Ja, ja, hun syger også med en brudekjole. Nå, gjorde hun det? Ja. Jamen. Hun var dygtig. Nå. Var hun i Høvig på os? Ja, ja, hun var. Nå. Hun er vist aldrig ved andre steder. Nå. Hvad var hun hed, sagde du? Hun er Bitter Marie, kaldte vi hende. Hvorfor kaldte I hende det? Hun var pukkelrygget. Nå, var hun pukkelrygget? Ja, det var. Hvad hun blev det af? Ja, hun var nok født sådan, tænkte jeg. Nå, ja vel så. Men hun var dygtig til at sy? Ja, det var hun. Hun var dygtig til mange ting. Nå. Det var hun. Ja. Og hun klarede sig der, alene gennem livet. Ja. Ja, jeg vandt ham ikke. Det var nok ham, der vandt mig, må du ikke? Ja, vel så. Fine, blev I forlovet? Blev I ringforlovet? Ja, vi blev ringforlovet. Nå. Ja, i 29. Nå. Og gift i? 31. Nå. I Skagens Kirke? Ja. Nå. Med fire brudepiger. Ja. Hvem var det, der var brudepige? Ja, det var mine søskendes børn. Nå. Hvor blev brylluppet holdt henne? Det blev holdt på Avholdshotellet her i Skagen. Nå, ned på Splisvej? Ja. Ja. Der blev det holdt. Nå. Ja vel så. Hvem betalte brylluppet? Ja, det gjorde min far da. Nå. Hvor mange var I? Ja, vi var mange. Men hvor mange tallet, det kan jeg ikke huske. Nå. Fik I mange gaver? Ja. Og jeg har dem endnu. Nå, har du? Ja vel. Jeg har mange af dem i hvert fald. Nå. Hvor flyttede I hen så, da I blev gift? Ja, vi fik en dag i Skagen. Nå. Ej, nej, jeg var skibstømmer. Ja vel. Så jeg havde jeg så arbejdet der. Ja. Og hvor, det var i 31, du blev gift? Ja. Gift, ja. Ja. Så hvor flyttede I hen i Skagen?
Vi bor på Skovvej nummer 19. Nå, og der har I boet der altid? Nej. Nej, nej, så fik vi hus på Vinkelvej. Nå, jeg vil så. Ja. Og det er det, jeg lige har solgt. Nå, jo. Og så flyttede jeg herud. Ja. Men hvad med børn? Fik I nogle børn? Jo, et. Nå. En dreng. Jeg vil så. Hvad laver han? Han blev maskine... Hvad hedder det? Maskinearbejder. Maskinearbejder, ja. Jeg vil så, ja. Det er hos Snipper. Nå, jeg vil. Hvor var din mand henne på værftet? Hvad var det for et værft, han var på? Ja, jeg begyndte jo ved Henderson, forstår Carstensen og ja. Henderson. Der arbejdede han. Nå. Mest på Carstensens værft. Ja. Og den dag, jeg fødselsdag, der var der en repræsentant fra værftet. Ja. Ole Knud Jensen. Ja, det er rigtigt, ja. Hej var han. Nå, din mand har været sammen med Ole Knud. Ja, ja, det var en gammel arbejdskammerat. Ja, ja, nemlig. Jeg synes, det var pænt efter alle de år at komme. Ja, helt sikkert. Men der var mange der den dag. Ja, rigtig mange. Ja, det var der. Jeg var her også. Ja, jeg så noget til dig. Nej. Du var ikke inde, var du? Jo, jeg var herinde. Var du det? Ja, jeg har også lavet en film om det. Ja. Det er bare synd, du ikke kan se den. Nej, det kan jeg ikke. Nej. Men det kan være, at det kan blive bedre. Men ja, det må vi da håbe. Ja. Jeg skal have meget lys, nemlig. Nå, javel. Der skal lys på. Det er forkalkning. Forkalkning. Javel så, ja. Hvornår har du begyndt at få det så? Ja, det er nogle år siden. Nå. Det må jeg sige, det kom lidt for lidt. Nå. Hvad laver du så efter, I blev gift? Jeg laver ikke udarbejde. Nå, du gik derhjemme. Nej, jeg hjalp min svigermor i vaskeri op i højen, hun her om sommeren. Nå, javel så. Hun vaskede for turisterne. Javel, ja. Ja. Men de får den så meget dengang. Nej. Hvad med under krigen der? Hvordan oplevede I det? Ja, jeg kan godt huske det aften, da vi skulle ud og se. Der skulle jo mørklægnes. Ja. Og flyvemaskiner i al dag uro, alle de blade, de drøttede ned. Ja. Det var en grim tid. Ja. Det var bestemt. Hvordan mærkede I til det her i Skagen? Ja, vi fik det samme restriktioner som de andre. Eller ja. Restriktioner, ja. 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 Men ellers så mærkede I ikke noget til det? Nej. Nej, der var ingen soldater og sådan, der generede os. Krig, det er noget dumt noget. Jeg hørte, hvor tog I på ferie hen? Ja, vi var en tur på Rømø. Nå. Og så var vi en tur på Falster. Hvordan kom I derned med tog, eller? Nej, vi har bil. Nå. Det lyder så foran mig. Ja. Men der var vi også oppe i årene. Nå, javel. Jamen, da du var ung, da I boede i... Ja, i Grinsted, der cyklede vi da. Nå, ja. Vi cyklede. Kom I på skoleudflugt og sådan noget også dengang? Hvad da? På skoleudflugt. Ja. Men det var før dag tid. Ja, hvor kom I hen? Møllehus i Frederikshavn. Møllehus i Frederikshavn og Møllehus i Frederikshavn. Ja. Sådan hen vej. Ja. Ja. Vi kom en længere. Nej. Og det var med grisevogn, som vi kaldte dem dengang. Du var barn. Kom I der på ferie? Nej. Der var der noget. Der var noget, der i ferie? Ikke der uden bys. Nå. I var derhjemme ikke? Du mener, det var så far og mor, de pakkede deres kuffer, og så rejste de til Spanien. Og... Ja, det gjorde I ikke. Nej. Jeg ved ikke, om de viste mig i Spanien, eller hvad? Nej, det er ikke sikkert. Har du været i Spanien? Har du været i udlandet? Ja, hvad har jeg været? Jeg har været i Sverige. Har jeg været andre steder? Det kan jeg ikke huske. Jeg har været i Tyskland måske. Nå, ja vel. Ja. Og så er jeg også ude at flyve. Har du været ude at flyve? Hvor er du fløj hen? Til København til Sølvbrøl. Ja vel. Hvordan var det? Ja, det var hurtigt. Ja, det var. Var du ikke bange? Jeg var over øret så længe, hvor jeg kom i flyvemaskinen. Ja. Så hurtigt det var. Ja. Skal vi ikke høre, hvorfor du hedder Adolfine Amalie? Hvorfor hedder du det? Ja, det har jeg ikke spurgt om. Nej. Hvorfor hedder du Adolfine Amalie? Ja, jeg er kaldt op efter onkel Adolf. Nå. Og så går vi til Adolfine. Adolf? Hvem var Adolf? Det var min mors... Det var blevet en onkel, så. Ja, din mors søsters mand. Ja, det var blevet en onkel. Ja. De har nemlig ingen børn. Nå. Og så ville de have mig. Ja, vel. Men jeg ville ikke være. Nå. Nej.
så blev du opkaldt efter det alligevel. Ja, det var før den tid. Ja. Men hvorfor hedder du så Fine? Ja, det er en forkortelse. Du kan nok forstå, det der, det er dem til at have. Nej. Hvad med at gøre? Nej, det er rigtigt. Det, jeg hedder jo Berg, forstår du? Ja, du hedder Berg, ja. Ja, og det var jo nogenlunde kort. Ja. Men så kom det her Laurelsen til med alle de bogstaver i. Ja. Så kunne den være på stregen mere. Nej. Hvordan synes du om at være her? Ja, jeg synes godt om mig. Du er her på Lindevej? Ja, vi får en god behandling. Det går, og vi bliver vasket og skuer og skrub og sådan noget. Det er du godt tilfreds med. Ja, og så kommer frisøren, og så kommer fod. Fod? Damen, som vi kalder det. Ja. Så det er du godt tilfreds med? Ja. Nå. Din mand, han kom til skade. Hvad skete der? Han faldt ned på værftet. Fra et skive, eller hvad? Ja, fra dækket, ja. Nå. Det var i februar måned, der var glas. 1900, og hvornår? Det var den 9. februar. 1900, og hvad? Det måtte være 59, tror jeg. Hvad skete der? Ja, han fik jo hjerne... Hvad hedder det? Hjernebrud, hvad hedder det? Kranjebrud. Ja, kranjebrud. Nå, ja. Og kom så på sygehuset herop? Nej, vi blev kørt der med fuld drøn til Aarhus på neurokirurgisk afdeling. Ja. Kom han over det? Ja, det gjorde jeg. Ja. Men han blev blind. Nå, javel. Og så lærte jeg at binde børster. Nå, javel så. Det var i København og lære. Nå. På Blindeinstituttet. Ja. Og det var jeg færdig til. Nå, det kunne jeg nok. Ja, for det var, fordi jeg havde jo vant til at have med træ at gøre. Det var den værste. Det var en forsikring, de her. Jamen, siger værftet dernede. Hvordan behandlede de ham? Ja, de fulgte ham der i tykt og tyndt lige til sidst. Det gjorde de. Ja. Vi havde bandt koster dernede til. Nå, javel, så og børster. Ja. Sådan. Ja. Og så fik jeg en hel masse cigarer med hjem. Ja. Og ryge på. Ja. Ja. De var som flinke. Han klarede det godt nok ved, at han havde dig. Ja, ellers så ved jeg det heller ikke. Så kunne han heller ikke klare sig. Men det må have været nogen omvæltning for dig. Ja, selvfølgelig var det der det. Det var der i mange år. Ja. Nogen af 24, tror jeg det var. Ja. Ja. Han døde i 3-4. Ja. Men han kunne nok selv trække tøj og... Ja. Ja. Og vaske til hver dag. Ja. Jeg fik en men af. Ja. Ja. Men nu er jeg lige blevet 100 år. Ja. Hvad har du gjort, siden du har klaret dig så godt i 100 år? Hvad har du gjort noget specielt? Jeg har også mine tænder endnu. Ja. Det siger min søster, det er fordi jeg er opflasket med gedemælk. Nå, er I geder? Ja, vi er geder. Nå. Jeg er kun en eller to. Nå, ja. Derhjemme. Ja. Det, når det siger hun, det er derfor. Ja, nu er hun ikke mere, men det har hun altid sagt. Nå. Det er gedemælk. Ja, er det derfor, du har dine tænder? Hvorfor nu? Ja, det er derfor, du har dine tænder. Ja, blandt andet. Ja. Knoglerne er gode. Ja, ja. Har du aldrig været syg? Jo, det har jeg. Nå, men ikke sådan alvorligt? Nå, det eneste er, at jeg har mistet den ene nyre. Nå, javel. Ved operation. Nå. Men den anden dag klarer sig fint. Nå, men jeg kan se, at du sidder i rullestol eller i kørestol. Er det bentøj? Nej, jeg må ikke have lov at gå alene. Nå, hvorfor må du ikke det? Ja. Er de bange for, at du render nogen steder? Jeg er heller ikke tilfreds. Nå. Nej, hvis jeg skulle falde, forstår. Nå ja, det er rigtigt, ja. Men ja. Det er da godt nok stress, og kørestolen der er låst, og rullemarie der er låst. Ja, ja. Jeg skal have en med mig. Du skal have en med hver gang? Ja. Ja. Så er godt, du har de to, der sidder her ved siden af. Absolut. Ja. Og de er trofast. Ja. Synes du, at du har haft et godt liv? Ja, det har jeg som mand. Nå. Vi var mange af søskende hjemme, du tror, der var liv og glade dage. Hvordan var det at være så mange? Ja, de ældste, de var jo ude, før jeg kom frem. Hvordan klarer jeg? Du mener økonomisk? Ja. Ja, hvem ved det? For der var da jo ikke været ret mange penge. Nej, men de lavede det hele selv. Nå. Du ved, tørv, de grav jo tørv til varme. Nå, ja. Hvad med strandinger og sådan noget? Har du været med at opleve sådan noget? Ja, men det var... Ja. Nå. Ja. Din far var redningsmand. Ja.
ved redningsbåden i Gammelskagen. Ja, ja. Ja, og det var en ekstra indtægt. Ja, ja vel. Men det var jo også farefuldt, var det ikke? Jo, jo, de gik jo vagt om aftenen og om natten i snestorm og tog og op i klitterne. Hvad mener du? Ja, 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 daler du ved Rutshotel. Ja. Der var de der med til det der. Nå. Med at redde ham. Nå, var det det? Ja, og strandingen og det hele. Ja, ja vel. Men de der var med til mig, kan du tro. Ja. Så faktisk så er jeg den eneste af den generation. Du er den eneste af tilbage? Ja, heroppe der i hvert fald. Ja. Så jeg må se at gøre godt på slutningen, så. Ah, du er bare over i nu. Og fortæl dig, der er nogle gode løgn, hva'? du kan censurere det. Ja, ja, det kan jeg da. Jeg kan selv bestemme, hvad jeg vil have på. Ja, det kan du. Det er da farligt, den stod. Men der kommer i arkivet, så. Ja. Men havde I radio, dengang du var barn? Nej, det havde købmanden. Nå. Jens Berg Pedersen, der havde radio. Nå. Og så blev vi inviteret ind om søndagen til gudstjeneste. Nå, jamen. Ja. Og det var dengang, det var 28, jeg sagde det. Ja. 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 Det var en helt begivenhed, en radio dengang. Ja. Ja, det du på, der var jo også en missionshus i Gammelskagen. Ja, ja, der gik jeg også hen. Nå, gjorde du det? Ja, ja. I søndagsskolen? Nej, det, nej. Der var en børn op til søndagsskolen. Nå, det var der ikke. Nej. Hvad gik I så derhen? Når der var møde. Nå, ja. Det var der sådan hver søndag eftermiddag, tror jeg nok. Ja. Vi er gået og syng. Ja. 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 Der var heller ikke så meget at gå til dengang. Nej, det var det vel ikke. Og Tømmer Carlsen havde spillet. Nå, javel så. Men du har været godt tilfreds med dit liv. Ja. Du har godt levet jeg om. Jeg har nogle gode minder at være tilbage på. Nå, jamen det var det. Siger du, har godt levet om igen, hvis det skulle være? Ja, det kan godt være. Jeg vil aldrig have været i København i hvert fald. Nå, det vil du ikke. Ja, du er der noget, du vil fortælle, så må du gerne gøre det nu. Ja, det var det her telefonpæl. Vi kom til at stå op ad en sandans aften, eller aften efter sandans. Ja. Og den telefonpæl, der blev vi forlovet, altså. Der snakker vi sammen. Javel. Og den telefonpæl, der står vi så oppe endnu. Nå, gør han det? Ja, oppe i Tanne Mads hus. Nå. Og det er vi grinet nu af i sommer. Ja, tak. De skal op og se, om det er telefonvæld, der står der endnu. Nå. Og de siger det gør det. Den er holdt godt. Ja. Det står hen ved Tante Malles hus. Nå, ja. Hende, jeg har kaldt op efter. Hvorfor tror du, det her Gammelskagen? Ja, det ved jeg ikke. Det er jo rigtig dumt nu. Hvorfor tror du, det her det? Ja, det er jo gammel skagen og gammel hus og sådan noget, men det er den også herude nu. Ja, hvem kom med det navn Gammelskagen? Ja, det er mange år siden. Ja. Jeg ved ikke, hvem jeg kom med, og det skulle jeg faktisk se højden. Ja. Har du noget, du vil sige til dine børn? Ja, og håber, de vil blive ved mig lige så søge i bomber, som de har været i til. Og det tror jeg nok, de vil. Og så vil jeg sige tak. Ja.